Hej YouTube, og velkommen tilbage til en ny, fin lille episode her, sammen med Morten og Andreas. Hej YouTube. Jeg skal også sige hej, Andreas. Hej YouTube. Og Andreas, eller hvad det hedder, og Morten, han optager, fordi min computer, den er dårlig. Det er også en MacBook. Ja, det er derfor. Så fik vi lige bekræftet det. yes, der står nogle ting her, som vi har læst igennem, så det er fuldstændig ligegyldigt. Eller jeg har i hvert fald. Jeg ved ikke, om Morten har. Morten, det er bare det her, der er vigtigt. Det her, jeg står foran. Okay. Så var det. Og Andreas, har du også gjort det? Ja. Nej, du skal ikke ødelægge noget, Andreas. Jeg vil ødelægge den. Håber, du kommer godt. Jeg har sådan... Så ødelægge den. Lad lige være. Du ødelægger det hele i sol. Jeg måtte godt ødelægge den. Okay, jeg fik vist en præsenteret lidt dårligt. Vi spiller en map, der hedder Herobrine's Return. Du står lige i dag. I dag, ja. Jeg har snart fødselsdag. Andreas har snart fødselsdag. Så fik vi også det på plads. Nå, men jeg synes bare, vi skal gå i gang. Og se, hvad der sker. Jeg er en bjørn. Okay, vi skal have fat i en nøgle. Nøgle. Står her. For jeg vil have nogen. Hvor er der nøgler? Det er ikke noget, jeg gør. Jeg prøver at gå herop. Og klatre, mand. Klatre, tøsen. Åh, jeg faldt ned, nu mister jeg et liv. Det er en eller anden film, der hedder han, ikke? Jo. Ej, du er hurtig, Morten. Jeg ved det godt. Åh, oh, Morten. Sådan er det. Morten, de der skildpadde gener, dem skal man jo vokse fra. Morten. Åh, jeg fik... Når man skal tage dem. Skal man ikke? Ja, det ved jeg sgu ikke engang. Der er to emeralder i. Emeralder? Tror du ikke, du skal putte dem i, eller et eller andet? Kaste dem i? Hvad så er det andet der? Åh! Jiggity! Høj, dygtig. Hard mode. Jo. Okay, nu spiller vi hard. Ja, jeg trykkede selv på... Nej, du skal ikke klikke nu, Andreas. Hvad står? Står der noget spændende der? Nej. Der står, er du klar til eventyrtid? Eventyrtid! Oh. Victor! Hej Victor! Hej Victor! Victor! What the fuck? Victor er vores ven. Ligesom med Star Wars. Og jeg sagde noget. Jeg spurgte ham, hvad han har i gang... Hvad han snakker om. Spyt ud. Det må egentlig være noget, at have sådan en stor næse. Spytter han sig selv i næsen? Stay here, Victor! Okay, nu skal vi stoppe Herobrine. Årh! Jiggity, mand! Jiggity! Jeg stjælte hele armoren. Ej, jeg skal nok gemme noget, siger jeg. Du skal bare have nok til dig selv. Nå. Oh shit! Nå, jeg har taget siger. Der kommer zombie! Årh! Jeg skal lige læse den der quest. Jiggity! Du er grim! Herobrine's Return. Questlog. Åh oh, nej, den er langt. Der er mange quests, mand. Det tager fucking lang tid at læse. Ja, Okay, man skal tage Smooth Lightning af, åbenbart. Jamen, det stod også i reglerne. Jamen, det gider jeg ikke. Jeg skal godt lide Smooth Lightning. Hvorfor har jeg to af de der bøger? Ah! Det skader meget! Hvem er det, der ikke... Nå, det er fordi, der lå fire. Jeg er allerede ved at dø, mand. Hvad sker der for det? Nej! Nu spiste jeg alt mit kød. Nej. Det er ikke smart. Gør jeg bare ikke. Gør jeg bare. Det er ikke klogt. Skal vi begive os ud i den farlige jungle? Ja, synes jeg. Hvorfor er der to questlogs? Jeg ved det ikke. Men lige, jeg er ikke helt med. De er maintainer. Wow. Hehehe. Jeg dræber deres skeleton. Okay, hvad skal vi? Vi skal bare op til eventyrtid. Kan du melodien til eventyrtid? Ja. Åh! Matt, du kan føle... Kom venner, jeg tager med, du! Hallo, pas på, han er blevet stærkere. Åh nej, nu snakker han. Har jeg lige sagt. Åh, Herobrine snakker. Nu skal I passe på.
Det er en badass motherfucker. Åh ja, vi kan ikke slå hinanden. Fucking kill stealer, Morten. Åh, svær, jeg fik svær, fuck ja. Jeg har fået stensvær. Jeg hedder dig, Morten, du tager bare alle mine kills. Det kan være, der er hus. Åh, der er hus. Åh, jeg mener. Åh nej, hvem er det? Og hvem er det? Åh, det er hus. Åh. Ryk dig. Nej. Hvad det gør? Hvad gør han ved os? Jeg kan ikke komme ud. Jeg kan ikke komme ud. Ha, jeg har bare... Ja, vundet over dig før. Morten, du har snakket, du snakker til ham. Ja, jeg har valgt over ham før. Nu siger jeg ikke noget, jeg er blevet stum. Åh, nej, nej, der går ild i husene. Nej, hvad laver han? Han putter ild. Nej, vi har glemt en ting. Stop det! Hvad er vi i seng? Det er gengseng. Gengseng. Elas. Åh, nu snakker Andreas. Elas. Ja. Skal vi ikke have brugt den texturepack, der var lavet til? I'll deal with you. Det er fucking bare. Ja, det må jeg gerne, men det kan vi gøre næste gang. Ja. Den har vi på i næste episode. Ja, hey, vi kan komme ud. Ikke de. Er han væk? Ja, han er væk. Ja, det er han da. Åh, vi har klaret en quest. Nå, væk quest 2. Hvad laver Victor her? Hej Victor, din fede bitch. Hmm. Og er der nogen, der har zombie-kød? Ja. Okay, han vil give mig lige noget zombie-kød. Jeg har kun et stykke. Morten, har du noget? Ja. Yeah. Okay, give mig lige noget. Hej Victor. Brug på kød. Men der, så har vi det. Og gør godt med. Skal vi så undersøge de her fjollede huse her? Man kan købe kød af ham. Her er Allan. Awesome. Kød er mega billigt. Hej Allan. Åh, jeg skal købe en potion. Nå, jeg har ikke unlocket det endnu. Nå, vent mig. Fanden, det er for en blok. Hvad for en? Den her. Det er en, man ikke kan lave. Åh ja. Det er en. Nå, vi skal snakke med ham der. Hvem? Ham der præsten. Åh ja. Det står der i quest 2. Det er rigtigt nok. Jeg har slet ikke læst de der quests. Skal vi snakke med dig? Hva? Skal vi det? Og jeg har fået armor af zombierne. Heaven shop. Hvor er I gået hen? Jeg ved ikke, hvordan... Nå, vi har åbenbart ikke gjort et eller andet, så vi kan komme i himmelshoppen. Himmelbutikken, det lyder spændende. Hvad skal vi så gå hen til? Hvad skal vi quest 2? Herobrine's bla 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 bla. Hvordan snakker man med ham? Det ved jeg ikke. Snak til mig, eller jeg slår dig. Okay, gå hen til den der graveyard. Gå hen til graveyard. Nå, du kan godt snakke med ham, eller hvad? Nå, det var noget, der stod i min quest. Og så på dansk. Og der er det. Ja. Okay, han vil give mig lige noget zombie-kød. Jeg har kun et stykke. Morten, har du noget? Ja. Yeah. Okay, giv mig lige noget. Hej Victor. Brug på kød. Men der, så har vi det. Og gør godt med. Skal vi så undersøge de her fjollede huse her? Man kan købe kød af ham. Her er Allan. Awesome. Kød er mega billigt. Hej Allan. Åh, jeg skal købe en potion. Nå, jeg har ikke unlocket det endnu. Nå, vent mig. Fanden, det er for en blok. Hvad for en? Den her. Det er en, man ikke kan lave. Åh ja. Det er en. Nå, vi skal snakke med ham der. Hvem? Ham der præsten. Åh ja. Det står der i quest 2. Det er rigtigt nok. Jeg har slet ikke læst de der quests. Skal vi snakke med dig? Hva? Skal vi det? Og jeg har fået armor af zombierne. Heaven shop. Hvor er I gået hen? Jeg ved ikke, hvordan... Nå. Vi har åbenbart ikke gjort et eller andet, så vi kan komme i himmelshoppen. Himmelbutikken, det lyder spændende. Hvad skal vi så gå hen til? Hvad skal vi quest 2?
Herobrines, bla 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 bla. Hvordan snakker man med ham? Det ved jeg ikke. Snak til mig, eller jeg slår dig. Okay, gå hen til den der graveyard. Gå hen til graveyard. Nå, du kan godt snakke med ham, eller hvad? Nå, det var noget, der stod i min quest. Og så på dansk. Og der er der diamant. Åh, diamant. Det er snud. Diamant, mand. Det er en bright like a diamond. Der er en potion. A day. Fucked. Jeg fandt det tilbage. Det vil jeg gerne have. Åh! 16 gold ingots for sådan total OP svær. Jeg har sådan en pænt OP svær. Og det der er lidt mere OP end det. Andreas han tager det hele. Man kan ikke åbne den der. Nej, jeg vil have det der armor. Nilas tager det hele. Jeg nakker diamanterne, det kan man ikke. Det ødelægger den bare alligevel. Ja. Parkour. Og så skal vi jo tjekke alle husene. Så er der ting i alle kisterne. Ej, det er lige mig for noget. Ja, men vi deler jo bare sidst, ikke? Der er ikke noget her. Ja. Lolo. Shine bright like a diamond. Hvor blev du af? Din bandit. Stikker du bare af frem? Hvad mig? Jeg er inde i sådan et mærkeligt hus. Jeg er inde i Mozarts hus. Jeg har fået en mælk. Eller, altså en mælkebøtte. Nej, en bøtte med mælk. Og en bue. Jeg har fået et OP svær. Jeg fik en bue. Ja, jeg er forkert. Hvorfor kan man ikke? Det er jo irriterende, at man ikke kan åbne en chest der. Kan man ikke gøre et eller andet? Og der er mange potions egentlig. Hvor er jeg faldet ned? Hvad laver du? Nej, jeg sidder ikke. Hej! Hej! Der var du. Der var jeg, ja. Hvor er du hen, Morten? Gemmer mig. Der er Morten. Har du taget af... Jeg har Victor svær. Der er ikke mere hemmelig kabor. Nej. Må vi hellere gå videre. Har du taget på alle kister? Lad os komme til sagen. Og der er et hus med herhen. Case. Yolo. Normale bukser. Et nice svær. Det er til det jeg allerede har, tror jeg. Ja, det er det. Men jeg skal lige... Skal jeg bare bruge alt det kød vi har? Eller alt det rotten flesh vi har på... Ja, det skal jeg. Bare glemme. Jeg kan få... Jeg har nogle... upgrades til dem. Skal jeg købe nogle flere instant health? Det er bestemt selv. Jeg har en. Nilas, hvad siger du til de sko her? Jeg ved ikke, om du allerede har fået nogle bedre. Hvad er det for nogle? Må jeg se dem? Jeg har så svært. Jeg har... Dem har jeg. Så giv dem til Andreas. Du har dem ikke på. Nej. Det er fordi, jeg har på. Jeg har OP bukser. Skal vi så bare smide det her lort væk, som vi ikke skal bruge sådan noget? Nej, lad os beholde det. Ja, okay. Jeg vil gerne have det. Nu gad jeg ikke have, at de er næsten brugt. Nå, men jeg samler også på skræmmen, sådan noget. Ikke i virkeligheden. Nej. I virkeligheden samler jeg kun. Og så kunne jeg slå dem sammen. Hvor det kunne falde meget sejt. Nå, kom. Hvad skal vi nu? Og der er også et hus derhen. Skal vi også snupse det? Snupse det. Snupse. Der er mega mange huse, men... Jeg har bare en bue. Uden pil. Vil du have en bue? Jeg har to. Der er en creeper derinde. Nej, hvad gør vi? Jeg smadrer vinduerne. Ringer den i luften? Nå, der skal ikke noget. Der er et godt svær. Der er et godt svær i den. Må jeg se det? Så kan du se mit. Ej, så står der sådan en kiste, man ikke kan... Ej, det er lige bare... Fæl. Ja, det er for noget. Det er bare... Ja. Okay, hvilken vej skal vi gå hen mod? Vi skal jo finde... Vi skal jo... Oh, shit! Vi skal jo ikke herhen. AAAAAH! Au! Nu skader meget.
Altså, vi skal jo ikke herhen. Vi skal jo hen mod den der graveyard der. Men er det ikke den her vej? Nej, jeg tror ikke. Jeg tror, den er. Nå, den er derhen. Jeg kan godt se den. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Hader mig. Ej, jeg vil lige. Jeg hænger lige under Peter. Jeg dræber, hvis jeg... Åh, hvis bare jeg kunne dræbe dig, mand. Ej, hvorfor? Jeg har brugt nu godt. Ikke vær så voldelig. Døj! Døj! Skal jeg hjælpe dig? Jeg kan træne lige tilbage, så det kunne være en god idé. Synes ikke, det virker særlig godt, det der armor der. Eller også skader det bare rigtig meget. Jeg kommer. Der er ikke nogen æderkopper. Nej, lad nu være med det der armor. Jeg kan ikke hjælpe dig. Jeg har ingen pil. Au. De angriber ikke mig. Andreas til undsætning. Åh, ja. Ikke jeg stjal den for dig. Jeg har to buer. Starting boss fight. Hvad gjorde jeg? Åh nej. Hvad lavede du, Andreas? Jeg kom til at starte en boss fight. Nej. Med toren. Jeg gider ikke putte noget af. Godt for now on. You will be there. Åh nej. Pas på. Andreas. There's a way to... Andreas, der er en zombie med creeper. Fuck, de løber hurtigt. Okay, når vi klarer den her, så stopper vi her på stedet. Hvor er zombie. Åh, jeg fik en pil. Hvem har fået zombiehjerte? Var det den pil, jeg fik? Det ved jeg ikke. Nej, det var det ikke. Der skal vel stå zombiehjerte på, I guess. Har du fået zombiehjerte, Andreas? Åh, jeg har fået det, Den der, hvor skal vi hen? Hvad var det, der åbner her? Det ved jeg ikke. Det kan være, man skal ofre det. Jeg ved det ikke. Jamen, jeg har lige puttet det ned. Au. Au. Repeat! Der er flere zombiehjerter. Hvor mange skal vi bruge? Jeg har fået en kartoffel. Hvad sker der? Hvad er det? Hvad skete der? Skete der også på hjertet der? Ja. Wow! Den myrder mig, den der. Nej. Skete der nu? Kan du klare mossen, Morten? Han er der. Fuck! Hvad er det der med sjælen ude til højre? Skør! Nej! Laver den? Du er helt sort, man. Åh, det er meningen. Oh fuck! Fuck, den løber hurtigt, mand. Hvad sker der? Den kan ikke lide mig. Du går op til Sky. Sæt. Tjerneskud! Det er en stranger, han er her. Hvad med det der? Gå væk! Andreas bliver stadig angrebet. Det var sådan, det var. Hvad laver den? Hvornår dør den? Vi har trængt ham op i en krog. Du kan du shit. Så det for helvede! Andreas, kan du ikke lige finde et eller andet sted, hvor vi skal hen? Vi står bare alle tre og slår på den. Au. Put svælterne nu. Ja, vi skal putte ham hen i voiden. Hvor er voiden? Det ved jeg sgu da ikke. Åh, det er her nu. Det der hul. Det der, ja. Ja. Don't push me, bro. Ej. Andreas, hvad spørger du ikke sætte ryg i? Er det bare alt? Ja, man dør. Bare skub ham. Åh, han dræber mig. Hey, spørg mig, hvad? Jeg dør. Kan du bruge en pakke af mælk? Ja, jeg kan bare bruge det. Jeg har kun halvandet. Ja. Jeg dør. Hvor er du henne? Jeg dør. Nej, jeg dør. Stå nu stille. Ja, for ting. Jeg overlevede med et halvt liv. Fuck mælk der.
Hey, der er vores ven. Den står deroppe. Okay, kom herned. Wow. Hvad det? Kommer jeg herned, og så siger vi lige farvel. Okay. Sådan der. Det var første episode af denne fine lille serie her. Ja. Og lige som er. Så er det bare at sige. Nej. Lukas. Nej, Lukas. Hvor kom det fra? Lukas, det er så sjovt. Og Nilas siger hej hej. Hej. Chris Nielsen sign out. Lol.